sige det lige igen. Hvad skete der med julekalenderen? Far her. Du skal lige forklare mig, hvad der skete. Nej, det var, der skete ikke noget. Hvad var der med julekalenderen? Der var ikke noget slik i den. Hvorfor var der ikke noget slik i? Det ved vi bare ikke. Majsa, hvorfor var der ikke slik i? Det ved jeg. Hvis skyld var det? Jeg trænede os. Hvad for noget? Læserne. Hvad havde de? Trænede. Nej, hvad havde de så puttet i stedet for? Noget andet, men jeg ved ikke, hvad også, det var. Der var ikke noget slik i. Herfra. Hvad skal vi gøre? Så vi skal have en ny slik i. Hvad fik I så i stedet for? Nej, ikke noget. Stop. Pille, nej, stop. Det er farligt, den der. Stop, begge to. Jeg vil åbne den. Vi venter lige lidt.